Her vil jeg gerne vise jer, hvor nemt det er at lave vores silkecementfragment i en garage for eksempel. Betongulvene skal slibes rigtig grundigt, de skal støvsuges rigtig grundigt, og så er man ellers klar til at blande de første materialer. Her er der brugt en epoxyprimer, vores GI113. Jeg tilsætter det her pulver, som vi kalder TIX, for at lave en epoxyspartel. Jeg har brug for epoxyspartlen, fordi jeg har en revne i gulvet, og jeg har en overgang, som jeg ikke kan lave med den rene primer. Spartlen den er altså ideelt til at få spartlet revner ud, og så lave den her overgang til selve fundamentet. Husk at trække tapen, inden materialet sætter sig, så du får helt fuldstændig skarpe kanter. Så skal jeg ellers have primet resten af gulvet med den rene primer, altså uden tilsat TIX, så hele gulvet bliver spartlet med epoxyprimer, og det skal så have lov til at stå og hærde til dagen efter. Dagen efter så skal jeg bruge en Polyuretan, 224 hedder den. Jeg bruger cirka 1 kilo per kvadratmeter, så jeg har på forhånd regnet ud, hvor mange materialer jeg er nødt til at blande. Når jeg har trukket ud med en tandspartel, så vælger jeg alligevel lige at tage en malerrulle og rulle efter, for at være sikker på, at jeg ikke har nogen bare pletter nogen steder. Fordi det er nemlig vigtigt, når vi skal fulddrøse med vores silkecementfragment, at der ikke er nogen bare pletter, så det bliver et fuldstændig homogent gulv. Husk at trække tapen, inden materialerne sætter sig. Når polyuretanen har sat sig, typisk til dagen efter, så er det altså tid til at støvsuge, og det skal støvsuges rigtig grundigt. Hvis man ikke ønsker så meget ruhed i gulvet, så kan man med fordel slibe gulvet med et sandpapir for at støvsuge igen, og så er det altså tid til lakering. Her bruger vi vores matte polyuretan topcoat. Den er 100% UV-stabil, så den ændrer sig ikke i solens lys, altså ingen farveforskel over tid, når solen får lov til at skinne ind på gulvet. Den bliver lagt ud på gulvet og rullet på med vores mikrofiberruller. Husk igen at trække tapen, inden materialerne sætter sig, og prøv at se det færdige resultat før et efter billede. Det er altid en fornøjelse. God fornøjelse med gulvet.